I læreruddannelsens nye bekendtgørelse fra 2014 står begrebet literacy for første gang. Og det står i danskfaget i udskolingen fra 4. til 10. klasse. Det står ikke i indskolingsdanskfaget fra 1. til 6. klasse, og det er ærgerligt. For det kan godt være, at literacy er et modebegreb, men det er også et rigtig fornuftigt begreb. Et begreb, vi har haft brug for længe. Og det har vi brug for, fordi at vi har behov for at tænke anderledes, end at tænke de klassiske færdigheder hver for sig. Altså tale, lytte, læse, skrive. Vi har brug for at kunne samtænke det her didaktisk og tænke det som en samlet kommunikativ kompetence. Og det tænker jeg, at literacy-begrebet kan være med til at hjælpe os til. Det kan det blandt andet ved, at når vi tænker de her færdigheder sammen, så får vi også mere behov for, eller kommer lettere til at tænke på, hvad det er for en kontekst, der arbejdes i. Og her tænkes både den kontekst, som barnet kommer med, altså barnets, det der vil sige, hjemmefra, dets forforståelse i forhold til det enkelte emne, og fra børnehave osv. Og så tænkes der også kontekst forstået på den måde, som hvad er det for noget sprog, vi skal bruge i den enkelte situation. Og her kan det blive rigtig væsentligt, at vi både tænker faglig literacy, altså hvad er det for nogle fagord, som børnene skal lære i løbet af deres skoletid, men vi tænker også kritisk literacy, forstået på den måde, at literacy også handler om at kunne forholde sig til det, man lærer noget om. Omsat mere praktisk kunne man sige, at når man planlægger undervisning, er det fornuftigt at tænke i en samlet literacy-kompetence, det vil sige, hvad er det, barnet skal bruge kommunikativt i løbet af den undervisning, der planlægges. Og det kan for eksempel være, lad os tage et eksempel med, at barnet skal lære noget om æbler. Jamen, hvis vi så først går ud og oplever noget, vi plukker nogle æbler, vi laver nogle æbletryk, vi sætter en produktion i gang med noget æblemarmelade, så får vi talt rigtig meget om æbler og kerner og hvad det nu er for nogle ord. Og så kan vi derfra måske, hvis barnet ikke er så stort, prøve at tegne eller udtrykke på skrift noget om det, inden vi for eksempel så læser noget om æbler og får nogle svære fagbegreber på det. Så har vi faktisk samlet allerede lyttet, talt, læst og skrevet, og vi har måske også talt om barnet kan lide æbler, eller hvor barnet plukker æbler med sin bedstemor osv.